Så, sådan er nu klar vores quest. Prøv at se, alle i full iron, guys. Vi har ikke plads til mere iron armor. What? Hej alle sammen, og velkommen til. Vi sidder inde på friheden i dag. Og nu skal jeg nemlig vise jer noget. Fordi her ved siden af Dunkin' Donuts, der er der den her fitnesscenter, eller der er det her fitnesscenter her, og det koster 2.500 at købe adgang her, og jeg har så købt adgang, så prøv at se her. Nu kan vi nemlig komme ind og lige træne boksning, og hvad kan man her, jeg ved ikke, om man kan købe en snack eller sådan noget. Jo, så er der så det her fitnesscenter her, ikke også, så kan man lige pumpe noget jern og blive mega stærkere og sådan noget. Det er ret grineren, men nu skal jeg vise jer, hvad man rigtig kan bruge det til. Prøv at se her. Vi skal lige ned under. Er det her? Ja, man kan slash heal hernede. Altså en heal skilt der. Og så se, er det kan der også et heal skilt mere. Jeps. Okay, her VC, der har den der steroide sti. Og her kan man så købe, hvad hedder det, buffs, og så kan man købe, hvad det her, det er fuld liv, instant, regen, speed og strength. Så kan man så, nej, Rip, vi har ikke nok penge på os. No. Okay, så går vi lige hurtigt til banken. Hvor banken? Det er i hvert fald tæt på, så vi vil også bare løbe derovre, men jeg vil lige sikre mig, at vi lige kommer hurtigt afsted. Når det siger udbetale 1000. Kan vi sådan der? Okay, vi har lige taget 2000 ud. For vi skal nemlig lige købe nogle potions. Og så tænker jeg, at vi skal løbe over til Martin Mafia boss, og så skal vi lige klare en masse af hans missioner der. Fordi hvis vi har buffs på, så kan vi ret hurtigt smadre folk. Og det er jo sådan noget at dræbe 5 spillere og få, jeg ved det, så får man sådan noget 150, og så dræbe en spiller og få $50 og så videre. Og vi tjener også faktisk okay med penge på at dræbe folk. Men nu skal vi lige hurtigt igennem her. Please. Ja, selvfølgelig. Kan vi lige dræbe full iron? Ej. Jeg tror, det var tæt på. Vi fik da mange hits på ham. Nå, lad os se her. Det her er det hospital. Og nu skal vi hele vejen over til den forladte fabrik. Eller i hvert fald over til det donut sted der. Så skal vi se. Så skal vi herhen. Okay, så lige mens vi løber derhen, ikke, så vil jeg lige fortælle. At hvis I ikke ved det, så har jeg en Instagram, og den hedder festdamenyt. Det står også lige på skærmen lige her. Og så okay, nu skal jeg bare huske at smide sådan noget op på skærmen der. Ellers er sådan lidt, lidt mærkeligt det her. Men jo, der kan I i hvert fald følge mig på Instagram. Og der lægger jeg sådan noget, bare sådan nogle billeder op fra virkeligheden. Og lægger et billede ud og siger, at der er en ny video i morgen og så videre. Eller et eller andet eller sådan noget. Eller der er meetup her. Ej, det gør nok ikke. Jeg har ikke lige lavet en meetup, men altså. I ved, hvad jeg mener. Der er ham, der dyben der. Kan vi komme udenom på en eller anden måde? Nej. Nå, lad os se her. Hvis vi løber den her vej. Ej, det er ind i et hus, det der. Jeg vil gerne sådan rundt om den her bygning. Komme ud på den anden side. Så vi slipper for at løbe igennem PvP. Så lad os se her. Så burde vi kunne komme ud her, og så lige til højre. Okay, nu er vi i hvert fald 2.000 på os, og nu burde vi have råd til at kunne købe lidt. Så, velkommen til fitnesscenteret. Så lad os se her. Her var nice, Di. Så lad os købe noget, hvad det her, strength. Okay, så har vi sådan en strength potion her. Og så lad os også lige købe en, det her, det er speed 1 og speed 2. Lad os prøve en speed 1, det burde være nok. Det ville også mange penge. Og så en region. Så har vi alle tre nu. Og hvor lang tid er der til vi warp igen, bare lige for at kigge? Okay, der er så en minut der. Nå, ved du, det er faktisk lige herovre, fordi vi er på, er det ikke brandstationen det her? Det tror jeg det er. Så lad os se her. Hvad er der hernede? Kan man komme dernede? What? Kan vide hvad det er. Jeg ved ikke, et eller andet, så man. Hvad er der hernede? Skal vi se? Nej, der er ikke rigtig noget.
Nå, det troede jeg altså lige. Jeg havde ikke lagt mærke til det før. Nå, lad os se. Slash eat. Det kan vi ikke endnu. Nej, okay. Så jeg håber ikke, vi når at løbe ud for Hunger Buff. Vi er nemlig så tæt på vores trailer. Okay, lad os se. Der er Kurt her med dig, Kurt. Der kan vi ikke snakke med, for vi er kriminelle. Åh, nu skal vi lige komme over her. Åh oh, nej, vi har ikke mere mad. Så nu går det lige lidt langsomt. Lad os se. Ej, prøv at se alle de folk, der går der. Ej, please. Flyt jer alle sammen. Flyt jer. Jeg skal ind. Jeg kan ikke komme ind, hvis I alle sammen står i døren. Smoothly. Prøv at, hvis I sidder inde på serveren, ikke, og I kan se, at jeg er her, så er det fint nok, at, at I er over ved min trailer, ikke, og, men så skal I også lige være søde og flytte jer, så jeg kan komme ind, for ellers bliver det svært. Nå, tak. Tak alle sammen. Så lad os se, vi skal give noget mad. Num, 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 num. Sådan der. Så lad os se, så skal vi lige have fuld iron. Så skal vi lige bukse og hjelm. Den der hjelm. Så har vi fuld iron klar her. Vi skal også lige, skal vi tage jernsværd? Jo, vi tager jernsværd. Hvor langt var 133 durability? Ah, det er fint nok. Vi tager kød i stedet for. Og så har vi elvers potions her. Og så skal jeg nok også lige se her. Har vi ikke en fiskestang? Nej, nå, lige meget. Vi skal lige hurtigt have en økse, fordi jeg vil lige, lad os se her. Haps. Jeg har nemlig købt rigtig mange økser over ved træfarmen. Så nu går det hurtigt med at smadre alt det her melon her. Kom det her over til, hvad hedder det, ghettoen. Og jeg kan se, at der er virkelig mange politimænd. Der står en politimand der, og der var også et par stykker derovre og så videre. Så det ser nok ud til, at vi får lidt kamp til stregen. Men vi skal bare lige drikke en speed potion. På med iron gear. Drikke en regen. Og en strength og så videre. Så kan vi allerede få vores første kills her. Sådan, det var lige $80. Nemt. Jeg ved ikke, koster det ikke 250 per potion? Det tror jeg nok. Så vi skal lige se. Åh, der er en iron guy der. Efter ham, efter ham. Vi har speed. Det har han ikke. Ej, hvor er nederen. Rip. Åh, oh, der kom han. Han kom igen. Åh, oh, vi råbte lige en fuld iron guy. What? Ej, på sin der. What, den der fiskestang, han har der. Hold nu op. Den skulle sgu da mega vild. Jeg fik også lige pengene for at dræbe ham. Så nu skal vi lige hurtigt vente her, så vi kommer ud af combat. Så vi jagter lige ham her. Bare lige for at se farlig ud. Lad os se, hvor lang tid combat har vi nu? 7-6 sekunder. Okay, 3, 2, 1, nu. Så lad os se. Okay, fint, vi nåede hernede. Martin Mafia Boss, vi skal lige klare en quest. Vi tager 5 forskellige spillere. Okay. Så lad os komme afsted. Lad os prøve at løbe hernede til farmen hernede. Og se om der står nogen og har farmet en del. Det har jeg prøvet før, så de farmet mega meget. Så kan man bare lige hurtigt løbe ned og dræbe dem. Og så kan man så løbe op igen. Lad os lige se, hvad med ham der. Okay, så fik vi da lige lidt brød. Haps. Okay, det var han havde en sådan stækbrød eller et eller andet. Hold op. Okay, lad os se her. Der er den her farm her. Den ser ud til at være høstet. Men spørgsmålet er, om der er en, der er ved at tage den hele vejen rundt. Ej, det er lige meget. Han kommer sikkert forbi os. Nå, lad os løbe op til de andre. Se, vi har allerede et helt ekstra set full iron. Lad os lige hurtigt lægge det sådan op. Sådan der. Pickaxes har vi ikke rigtig lige brug for. Og diner. Så lad os lige dræbe ham. Kom her. Bram, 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 bram. Okay, så når vi fik ham. Ej, han havde ikke nogen penge på sig. Men jeg får nemlig ikke nogen penge for dem, hvis de har alle deres penge i banken og har $0 på sig. Så kan man ikke stjæle fra dem jo. Det giver også god mening, men altså alligevel. Det er lidt ripser. Okay, jeg kan se et navn derinde. Og navn der. Full on, full on. Let's go.
Sådan der. Åh, guldsvær. What? Åh, oh, nej. Hold op, hold op. Væk, væk, væk. Vi skal væk. Jeg ved ikke. Ej, vi skal nok ikke ud og svømme. Det tror jeg ikke er så godt. Jo, det er lige meget. Kom, vi hopper ud i vandet og svømmer. Han er i gang med at begå et røveri eller sådan noget. Nå, kom. Vi har strength buffs nu, tror jeg nok. Vi fik ham. What? Ej, hvor er det nemt det her. Vi skal snart. Hvornår kan vi warp? Wow, hvad er cooldown lige nu? Ej, det står der ikke, hvor lang tid vi har tilbage nu. Det kan vi ikke lige se. Er du i Vanish? Nej, det er jeg ikke. Jeg har ikke engang permissions til Vanish. Så. Sådan der, nu er vi klar vores quest. Prøv at se, alle fuld iron, guys. Vi har ikke plads til mere iron armor. What? Hold nu helt op. Okay. Vi har buffsene lidt endnu. I hvert fald speed. Okay, vi løber lige herover. Okay. Sådan der. Warp. Okay, vi skal warp væk nu. Okay, der kan vi ikke komme op. Alt det her armor, vi har på os, det tænker jeg næsten lige, vi skal væk med. Vores buffs, vores strength og healing, det løber også snart ud. Og så kan vi bare bruge vores speed buff til at løbe lidt hurtigt rundt og så videre. Så det siger warp. Er vi i combat stadigvæk? Nej, vi ikke. Sådan det siger warp, mudhult. 2 minutter og 16 sekunder. Okay, ved du, så tror jeg bare lige hurtigt, at jeg løber herover i skoven og gemmer mig. Og så når der er gået 2 minutter og 16 sekunder, så vil jeg lige warp over til mudhullet, og så ses vi bare der. Okay, nu kommer jeg herover til mudhullet, og vi skal være rigtig hurtige, for hvis vi bliver taget af politiet, så mister vi alle vores svær, som vi har på os. Og prøv at se, nej, jeg vil ikke engang stoppe op nu. Jeg viser, når vi kommer ind i vores trailer. Det er sådan noget, jeg tror det er 4 ironsvær, et guldsvær, et stensvær og sådan noget. Det er helt vildt. Og vi må bare ikke lige miste det. Så lad os se. Vores egen trailer er dernede. Er der politimand? Nej, det er der ikke. Okay, godt. Er der politimand der? Åh, oh, nej, nej, nej. Åh, oh, vi lukkede den. Puha, puha. Okay, se, hvor kan vi smide det hen? Jeg kan lave den her kiste til en... Se, hvis jeg lige samler alt det her halløj her. Okay, der. Så jeg kan lige smække den anden ind her. Ind med økser. Og så kan jeg lige tage resten der. Og så ind med alt det. Og resten kan lige komme ind der. Skide godt. Så laver vi en Iron Armor kist her. Vi kan lige se, har vi... Jo, vi har en masse hjelme der. Okay, sådan der. Lige nogle flere hjelme. Okay, skide godt. Så lad os se her. Så lad os lige komme ind med nogle af de her hjelme her. Så er det chest plates nu. Der har vi ikke nogen flere chest plates. Der, yes, yes. Okay, vi skal se ind med dem. Og så bukser nu. Sådan der. Og det passer lige præcis med bukser og det hele. Okay, sådan der. Vi har lige et par ekstra sko og sådan noget, men det går nok. Og så alle de her svær her. Prøv at se. Alt det armarmer, vi har. Det er helt vildt. Og alle de svær her. Jeg kan godt sige, at jeg tror næsten lige, vi skal prøve at røve en lille butik. Bare en lille butik. Lad os se her. Og vi har også fuld iron på os selv endnu. Og den her fiskestang der. Okay. Så ind med det armarmer der. Og så lad os bare tage et... jo, lad os bare bruge det her jernsvær, vi har på os. Sådan der. Okay, vi speed lidt endnu. Så lad os lige komme væk. Okay, der er en politibetjent der. Kan vi ikke lige komme væk fra ham? Fordi jeg tror faktisk, det er noget med, at man kan røve flyveren herover eller et eller andet. Ja, det ved jeg ikke. Jeg vil bare lagt mærke til, at der kom PvP herover. Prøv at se her. Hvis jeg lige kommer ind. Okay, det er ikke en politibetjent det der. Jo, det er det. Og en politibetjent mere. What? Jo, fordi man kan et eller andet her. Lad os se her. Der er PvP hele vejen hen her. Peter Pilot. Okay, man kan sikkert røve ham. Lad os lige prøve at se her. Kan vi se ham? Peter Pilot. Nej, det kan jo en lille smule. Men ellers kan vi ikke rigtig noget. Okay, kan det der politi...
kan de der politimænd ikke lige smut mere? Smut. Ej, nu skal de følge de efter mig. Det skal de ikke. Jeg vil jo gerne lige lave et lille mini-røveri. Bare sådan mini et. Og hvis de lige hurtigt løber væk. Og nu stiller, lader jeg bare som, af, ja, som om jeg er FK. Så plejer de at gå væk. Nej, hvis han jailer os, så er det ikke så godt. Please gå væk. Nogle gange så stiller man faktisk bare FK sådan her. Og lader som om jeg er FK. Og så, så plejer de nogle gange at gå. Okay, hvorfor går de ikke? Ah, det virker ikke. Hvis de ikke går inden for 10 sekunder, så smutter vi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wow, der er næsten 7 politibetjente i gågaden, eller en, der skriver. Okay, så lad os løbe herover til den her tankstation her. Ej, det duer ikke. Det duer virkelig ikke, når jeg har alle dem, der efter mig. Åh, man, smut med her. Det var med politibetjente. Det er lidt svært for især mig at lave røverier, når jeg hele tiden for eksempel har politibetjente efter mig. Så har jeg ligesom ikke rigtig muligheden. Jeg har kun lavet sådan 2-3 røverier i alt. Hvor det er mig, der har fået pengene. Jeg har også prøvet, hvor jeg teamet op sammen med nogen. Og så stod vi sådan 5-6 andre guys i sådan en PvP sted, hvor vi røvede. Og så stod vi var klar til, hvis politibetjentene kom. Og så smadrede vi dem bare. Så det var også en mulighed. Det er derfor, jeg har, at jeg har alle tre af de her stave her, og de her håndjern her. Så lad os se her. Vi har en masse melon, men jeg tror ikke rigtigt, vi kan sælge, for der er godt nok mange efter os. Så lad os se, vi kan lige høste der. Og lige lidt her. Nå, ved du, så tror jeg bare, at jeg vil runde episoden af her. Så skal vi lige jo lidt smiley. Vi skal lige prøve en smiley i dag. Vi prøver. Skal vi prøve den her solbrille smiley? Og så fik vi solbriller på. Og så røg lige ned igen. Nej, vi prøver lige en anden smiley. Ding og ring. Den her. Skidegodt. Den ser rigtig nice ud. Nå, men jeg vil runde af nu, så I skal lige hoppe ned og smide et like. Og så er der også min Instagram. I skal huske at følge festdag.my. Og så husk at smide et like. Vi ses. Hej hej!